Let me answer the first question first. If Russia invades, that means tanks or troops crossing the border of Ukraine again. Then there will be no longer a Nord Stream 2. We will bring an end to it. How will you do that exactly, since the project and control of the project is within Germany's control? We will, I promise you, we'll be able to do it. Vi kan i hvert fald ikke udelukke det. Det er for tidligt at konkludere endnu, men det er en ekstraordinær situation, det er en usædvanlig situation, og der er tale om 3 læk, endda med noget afstand imellem sig. Og derfor er det svært at forestille sig, at det skulle være tilfældigt, det der foregår.